For tager fredag indledes de skandinaviske mesterskaber i Göteborg, og AGF er selvfølgelig repræsenteret. Hvad er det for en turnering, vi er med i? Det er en turnering, hvor vi møder nogle af de bedste hold fra Skandinavien af. Og så er der tre danske hold også med. Så det bliver rigtig spændende at se, hvor vi står hen i forhold til nogle af de andre tophold i Skandinavien. Albert, fredag indledes de skandinaviske mesterskaber i Göteborg, og AGF er selvfølgelig repræsenteret. Er det en turnering, dig og din holdkammerat ser frem til? Ja, det synes jeg. Vi har snakket lidt om det og ser frem til det, og så er det jo også en mulighed for, at vi sådan kan blive rystet sammen som et hold. Og forhåbentlig klarer det godt deroppe. Turneringen strækker sig over to weekender. Denne weekend og så en gang i december. Her i weekenden møder vi Rosenborg og Hammarby. Hvad er det for nogle modstandere, vi står for der? Uden at skulle have sat mig for mig ind i det, så tror jeg, det er det bedste hold for Norge og det bedste hold for Sverige. Jeg ved, at Hammarby de lige har spillet Youth League, blandt andet mod Ajax. Så det er to af de bedste hold, vi kommer til at møde. Så det bliver rigtig spændende at se, hvor vi står her i forhold til de to hold der. Og generelt turneringen, det bliver spændende at prøve at spille mod skandinavisk hold et stykke tid, siden vi har gjort det. Turneringen er dermed også et lille afbræk fra U19-ligaen, hvor vi har haft det lidt svært på det sidste. Kan det frigøre noget energi i holdet? Ja, det kan det måske godt, men altså, vi tager bare de her kampe, som vi tager alle andre kampe. Og vi laver ikke rigtig om på noget. Vi har stadig samme gameplan, som vi har til de andre kampe. Og så har vi egentlig bare fokus på vores præstation deroppe. Hvad kan vi bruge sådan en turnering til, rent udviklingsmæssigt også? Ja, men generelt så er det internationalt, det der med, at man møder modstandere, selvom det godt nok er tæt på os selv, men det der med, at du møder modstandere af en anden kaliber, og ikke, at det ikke er dansk til daglig, du hører, den anden form for fodbold, og man skal forholde sig til nogle anderledes ting, end vi skal have hjemme i ligaen. Så på den måde vil det være en rigtig, eller er det en rigtig god erfaring for drengene og holdet. Og hvad er ambitionen så for vores tilstedeværelse der? Altså, nu, man kan sige, nu er landsholdet der jo sted, så der er en del af spillerne, der er væk. Men generelt så handler det rigtig meget om for vores eget vedkommende, at vores præstationer er i orden, og vi får arbejdet med vores udtryk, og så spiller vi. Vi spiller alle kampe for at vinde, men det vigtigste for os, det er præstationen er i orden, og vores udtryk kommer, eller bliver mere og mere tydeligere. Og så dem, der ikke har fået så meget spillet, så de får jo chancen for os, og for os at vise, hvad de kan nu her, fordi at der er nogle andre, der er væk, og så handler det bare om, at vi går op og viser, hvad vi kan. At vi kommer med det udtryk, vi plejer, aggressivt, og så også, at vi kan spille fodbold, det ser jeg frem til. Og så, at det hele bare kommer til at gå godt, og vi får en god tur af det, og bliver måske rystet lidt mere sammen. Og to sejre med hjem. Ja, tak.